Her hos Sculptor kan vi jo godt lide at bruge 3D-printere. En af måderne, som printeren for eksempel kan bruges på, er som hatteholder. Det gør for eksempel vores softwareingeniør Oscar. Det er en fantastisk måde at bruge printeren på. Nogle gange, når man skal hjem fra arbejde, så er det rart at vide, om man skal have den store vinterjakke på, eller om man bare kan smutte hjem med t-shirten på. Simon, ved du, hvor koldt der udenfor i dag? Printeren, den gør sig glimrende som en temperaturmåler. Der er 1 grad. Vi har brugt printeren til rigtig mange ting. Nogle steder har det måske også været lidt for overdrevet. Det er ikke alt, man skal bruge en 3D-printer til. Men vi er jo også kreative mennesker. Så kommer der nogle specielle ting ud af det, men altså, jeg synes ikke, det har taget ordentligt. Jeg får jo rigtig mange forskellige spørgsmål fra kunder, der ringer ind. Og langt de fleste kan jeg også svare på. Det er Thomas fra Sculptor. Hvad kan jeg hjælpe med? Hvor lang tid det tager at printe en dims? Gang imellem sker det, at jeg får et spørgsmål, hvor jeg ikke lige kan finde det rigtige svar. Men så er det jo godt, at jeg har min Sculptor-printer at spørge om råd. Du skal selv kalibrere din printer. Også selvom svaret måske ikke altid sidder lige i skabet. Man kan jo også bruge den til at 3D-printe med.